Bilmarkedet er nu meget rigt på brugte biler. Derfor har enhver bilentusiast noget at vælge til for få penge. Business class sedaner vil koste dig omkring 16.000 euro. OG, der er ENDDA tyske biler på denne liste. Hvis du ikke lober efter Badges OG-mærker, så kan du sagtens finde en god model med lavt kilometertal. Vi præsenterer dig for 8 af de bedste brugte biler, D-klasse sedaner. Øverst på listen, på 8. pladsen, var den repræsentant for den amerikanske bilindustri Ford Mondeo. Skabningen for denne bil på det russiske marked var ikke let. Mens modellen aktivt blev solgt i USA under navnet Fusion, stod virksomhedens russiske repræsentationskontor over for vanskeligheder forbundet med lokalisering af produktionen. Som følge heraf kom bilen til salg med en forsinkelse på næsten 2 år UG, hvilket ikke la angre som et angrikse YT-produkt. Ikke desto mindre nådde den en stabil efterspørgsel blandt indenlandske bilentusiaster. Ford Mondeo tilhører middelklassen af biler i kategori D. Det rige udstyr af denne model gør det muligt at betragte den som et alternativ til nogle repræsentanter for business class. På trods af sine betydelige dimensioner udviser bilen fremragende core-egenskaber. Styretøjet er yderst præcist, svingene er jævne OG forudsigelige, støjisoleringen er på et anstændigt niveau, OG-affjedringen giver en høj komfort. Motoren med en kapacitet på 100 OG 49 hestekræfter går kørsel af denne bil ret afmalt. Den automatiske gearkasse, som er notorisk langsom, tilføjer en ekstra følelse af afslappethed. Udgaven med en 2 liters turboladet motor med en kapacitet på 100 OG 99 hestekræfter ændrer imidlertid radikalt situationen, hvilket giver bilen den nødvendige dynamik. Et andet stærkt punkt ved modellen er affjedringen. Det giver et højt niveau af komfort selv på ujævne veje. Takket være det gennemtænkte design, behøver foran ikke at bekymre sig om hvert eneste bump OG-hul-affjedringen klarer dem uden besvær. På det sekundære marked kan du for op til 16.000 euro finde en Ford Mondeo med en 2,5 liters motor, der producerer 100 OG 49 hestekræfter, samt en 2 liters turbomotor, der producerer 199 hestekræfter. Som regel taler vi om biler produceret mellem 2015 og 2019. Desuden overstiger alderen på sådanne biler salen 3 eller 4 år. OG deres kilometertal er som regel fra 50 til 60.000 km. 7. plads Mazda CX-L. Hovedårsagen til, at denne bil tiltrækker købere er dens fremragende håndtering. Du behøver kun at tage dig bag rattet en gang for at se dette selv. Efter opdatering af motormodellen opgraderede turboladede motorer og en mærkbar stijging i kraften. Den nye kraftenhed med en volumen på 2 OG 1,5 liter, der producerer 200 OG 31 hestekræfter, er allerede velkendt for bilentusiaster fra CX-9 Crossover. Udstyret med en sedan-motor viser Mazda CX fremragende dynamik. De mest moderne versioner af bilen er udstyret med et stort antal nyttige muligheder, blandt andet et dynamisk stabiliseringssystem, en vognbaneafvigelsesadvarselsfunktion, et automatisk nødbremsesystem, i byforhold OG fodgænger genkendelsesteknologi. Bilen har dog også sine ulemper. Disse omfatter den utilstrækkeligt holdbare lak, som har været et af de svage punkter i hele Mazda-serien af biler i mange år. Derudover er led-isoleringen i kabinen langt fra ideel. Producenten oplyser, at den konstant arbejder på dette problem, men der er endnu ikke observeret væsentlige ændringer i dette aspekt. Hvis vi overvejer det sekundære marked, kan du for summen af 16.000 euro finde en 3. generations bil i den nuværende krop. Men i de fleste tilfælde vil vi tale om pre-restyling-versioner, som blev produceret fra 2015 til 2018. Men hvis du ønsker det, kan du vælge en model med lavt kilometertal, der ikke overstiger 50.000 km. Men i denne situation bliver du nødt til at nøjes med den grundlæggende 2 liters motor med en kapacitet på 100 OG 50 hestekræfter. På 6. pladsen i ranglisten er en repræsentant for den tyske bilindustri Volkswagen Passat. Fans af japanske og koreanske bilmærker kritiserer ofte denne model og angiver dens lave pålidelighed. Men i virkeligheden udviser Volkswagens motorer og traditionelle automatiske gearkasser anstændige holdbarhedstal. Moderne turbomotorer med direkte brændstofindsprøjtning og robot DSG gearkasser med 2 koblinger har også gennemgået væsentlige forbedringer. OG har ikke længere de samme problemer. Siden 2014 er Volkswagens biler blevet udstyret med opdaterede versioner af motorer og transmissioner, som er yderst pålidelige. I det mindste op til kilometertal, der overstiger 100 OG 20-140.000 km, opstår der ikke alvorlige problemer med disse enheder.
Hvis vi overvejer det sekundære marked, kan du for et beløb på op til 16.000 euro hente en pre-restyling-version af Volkswagen Passat B8, produceret fra 2015 til 2012. Det mest overkommelige muligheder er udstyret med en 1,4 liters motor, der producerer 100 OG 50 hestekræfter. Som regel har sådanne biler et kilometertal på ikke mere end 60-70.000 km. Modifikationer med mere kraftfulde motorer, sages som 1,8 liter med en kapacitet på 180 hestekræfter, eller en 2 liters dieselmotor, har normalt en kilometertal på over 80-100.000 km. Men uanset den velgde configuration motor har via af en Volkswagen Passat et comfortabelt interieur met uberklagelig ergonomie og fremragende core-egenskaper. 5. plaats, Infiniti Q50. Denne repræsentative klasse D-bil er højt vurderet af mange bilentusiaster, og nogen mener ENDDA, at den fortjener førstepladsen i vurderingen. I Infiniti Q50 er ergonomien blevet bragt til det maksimale niveau. Der er 2 motorer at vælge imellem. Den første er en turboladet diesel med en volumen på 2,2 liter, der udvikler en effekt på 100 OG 70 hestekræfter. Den anden er en benzinmotor med en volumen på 3,5 tiendedele af 1 liter, som producerer 300 OG 4 OG 60 hestekræfter. OG accelererer bilen til 100 km/t på kun 6,4 tiendedele af et sekund. Med hensyn til interiør og monteringskvalitet er Infiniti Q50 ikke ringere end sine konkurrenter. Det store antal knapper, malet som fra en spraydæse, går det dog ikke muligt at sammenligne med tyske modeller med hensyn til detaljeringsgraden. Ingeniører har lavet ændringer i affjedringsindstillingerne, hvilket gør bilen endnu sjovere at køre i SVING, men samtidig er dens køre-egenskaber blevet mere jævn. Hovedproblemet er, at det er ekstremt svært at finde en Infiniti Q50 i god stand ud de alvorlige forsikringsskader. Men hvis det lykkes dig at finde et sådan eksemplar, vil det alder være ret attraktivt. 4. plads, Hyundai Sonata. Hyundai Sonata er en af de mest populære biler, fremstillet i Korea. På det sekundære marked kan du finde modeller med naturligt aspirerede motorer med en volumen på 2 liter, OG 2,4 liter, der udvikler en effekt på henholdsvis 100 OG 50, OG 180 hestekræfter. Da Sonata er rettet mod et mere konservativt publikum, besluttede den koreanske bilproducent ikke at frigive en version med en turboladet motor på det russiske marked. Det rummelige interiør opfylder fuldt ud klassens krav. OG giver komfortabel indkvartering for passagerer bade foran OG bagtil. McPherson fjedebænds forhjulserfaring, OG Multilink baghjulserfaring, blev suppleret med stærkere metalarme OG støddæmper med variabel stivhed. Selvom disse støddæmper ikke har automatisk justering, er de udstyret med ventiler med huller i forskellige diametre, hvilket sikrer en jævn kørsel selv på landeveje. Forhjulslejerne er blevet mere holdbare, OG der er ingen uvedkommende lyde eller knirken i kabinen, hvilket er sjældent for biler af denne klasse, især på ujævne veje. Andelen af lette legeringer i karrosseriet er øget med 30%. Klæbeforbindelserne er blevet stærkere, OG-deformationszonerne er blevet opdelt i 3 niveauer. For et budget på op til 16.000 euro kan du finde en Hyundai Sonata med en hver af de 2 motorer. Dit er dog vaart dat overveje at Vitaler om 7. generations model, produceret fra 2014 til 2019. I denne prisklasse er der også restylede versioner, der kom på markedet i 2000 OG17. Sales vil bilens alder ikke overstige 3 år, OG-kilometertallet vil ikke overstige 50.000 km, hvilket gør det til en attraktiv mulighed på det sekundære marked. 3. plads, Honda Accord. Denne bil er en af markedsveteranerne, som længe har etableret sig som en seriøs konkurrent til tyske modeller. At finde en Accord fra det første produktionsår i god stand er ikke svært, da den stort set ikke har nogen problemområder. Bilen er udstyret med 2 naturligt aspirerede benzinmotorer. Den første er en 2,4 liters motor med en kapacitet på 180 hestekræfter. Den anden er en 3,5 liters V6 motor med en kapacitet på 280 hestekræfter. Den mindre motor var parret med en 6-trins manuel eller en 5-trins automat, hvor gearforholdene var perfekt afstemt. V6-motorer er udstyret med en 6-trins automatgearkasse. Fans af den 4-cylindrede version bemærker dens økonomi på motorvejen, er brændstofforbruget kun S-krigse, YV liter PR 100 km. Samtidig kurer den 6-cylindret motor evnere, UG er mindre tilbøjelig til at detonere. Den væsentligste forskel mellem versionerkarene er vechtvoordelingen. Den 4-cylindrede motor går hanteringen nemmere, mens V6 kraver.
en stiefere afjatering. Ander plaats, Kia Optima. Kia Optima Integer, en særlig plads i markedsmodelprogram. Dette er ikke den mest populære og udbredte bil, men det var med den, at den globale transformation af Kias image begyndte. På vejen efterlader Optima et behageligt indtryk. Bilen er komfortabel både i byforhold og på motorveje i outbacken. Men dem, der leder efter sport i håndtering og ønsker at tage SVING ved høj hastighed, bør overveje andre modeller. Optima ruller mærkbart i SVING, hvilket mindsker lysten til at køre den aggressivt. Inden for et budget på op til 16.000 euro kan du købe den fjerde generation af Kia Optima. Som regel vil disse være pre-restyling versioner, frigivet fra 2015 til 2018. De mest pålidelige modifikationer anses for at være dem med naturligt aspirerede motorer med et volumen på 2 liter og 2,4 liter. Du kan også vælge en 2 liters turboladet version af GTI med en effekt på 200 og 45 hestekræfter, men det er værd at overveje, at denne motor er ret lunefuld. Turbine og brændstofsystemet kan kræve dyre reparationer efter kun 40.000 kilometer. Førstepladsen, Toyota Camry. Toyota Camry indtager med rette førstepladsen på ranglisten. Denne bil tilbyder ikke banebrydende teknologi, men dens gennemtestede teknik gør den til en af de mest flydende på brugtmarkedet. Med ordentlig pleje forbliver kraftenhederne og chassiset i fremragende stand, selv efter 1 kilometer på mere end 100.000 kilometer. Inden for et budget på op til 16.000 euro, kan du købe en 7. generation af Toyota Camry med en XV50 eller XV55 krop. Du kan også finde versioner med en 3,5 liters motor, men de mest rationelle valg willen varen versioner met 4-cilindrige 2,2 liters motoren met een capaciteit på 149 og 181 hestekræfter. Her er et udvalg af D-klasse biler. Hvilken af disse biler ville du selv vælge og af hvilken grund? Hvis du kunne lide videoen, så glem ikke at like og abonnere på kanalen. Der er mange interessante udvalg om forskellige automotive emner.